Kære Danmark, de næste 45 sekunder, de er til jer. Til jer, der tror på fremtiden, på naturen, dyrene, miljøet og ikke mindst på hinanden. Jeg, der er klar på at vælge naturen til og sammen med os ændre måden, vi spiser og drikker på. Nu er tiden kommet til mælken. Hvad hvis vi gav konen en fridag og i stedet brugte havre eller mandler? Så ville lige pludselig smage noget. Gør en forskel. Smagen af en grønnere fremtid